Jeg hedder Melanie, og jeg arbejder som dyrepasserelev her på Den Blå Planet. Her har jeg arbejdet i 6,5 år. Først 4 år som formidler, og nu 2,5 år som dyrepasserelev. Jeg har valgt at lave mit afsluttende eksamensprojekt om træningen af vores zebrahajer. Træningen af hajerne er en rigtig god måde at sikre dyrenes velfærd på. Ved at træne hajerne til at komme op til os og forholde sig roligt i vores nærvær, giver det os rigtig god mulighed for at helbredstjekke dyrene. Vi kan give dem vitaminer, vi kan også komme til at medicinere dem, hvis det en dag skulle blive nødvendigt, uden at de bliver stresset. Når hajer vender på hovedet, så kommer de i noget, der hedder tonic immobility, hvilket er en form for trance. Man er ikke helt sikker på, hvorfor de gør det, men rigtig mange forskere har en teori om, at det bruges til parring. Når de skal parre sig, så bider hannerne sig fast i hunnerne og vender hende om på ryggen for bedre at kunne komme til. I rigtig mange moderne zoos og akvarier, der træner man mange hajer til at vende sig rundt og komme i det her tonic immobility for os bedre at kunne helbredstjekke dem. Og det er noget, vi måske på sigt også kunne tænke os at gøre. Den sorte platform er et træningsredskab og en slags station, som vi bruger til at få hajerne til at komme hen og lægge sig. Der er ikke særlig langt ned fra platformens bund og til overfladen, som gør, at vi har ret god mulighed for at nå hajerne og være helt tæt på dem og se dem helt tæt på. Til at starte med, så fodrer jeg hajerne hver gang de kommer op til platformen. Det forstærker deres lyst til at blive ved med at komme op og se efter mere mad. Når de er ved at forstå, at de skal komme derop, når man kalder på dem, så begynder jeg stille og roligt at fodre dem, når hajerne forholder sig rolige og slapper mere af. Det forstærker den rolige adfærd. Jeg forsøger også stille og roligt at vende dem til berøring, så de lærer, at der kommer noget godt ud af, at vi rører ved dem og får lov til at undersøge dem, og derfor så vil de heller ikke opfatte det som noget negativt. Jeg er ikke decideret bange for at blive bidt, men jeg er selvfølgelig utrolig påpasselig med ikke at have mine hænder alt for tæt på deres mund. Hvis jeg skulle blive bidt, så vil det helt sikkert være min egen skyld og ikke hajens, da den ikke er ude på at prøve at spise mig, men prøve at spise det fisk, jeg har i hænderne til den. Det bedste er nok, at de på utrolig kort tid er begyndt at forholde sig rolige, og mange af dem lægger sig ned på platformen og slapper af, hvilket er hele målet med det hele.